Årets mandlige nyhedsvært, årets mandlige sportsvært, Michael Kamper, Morten Ankerdal. Hvem vil sige noget først? Jamen det vil jeg gerne. Jeg er helt utroligt stolt og glad og taknemmelig over at have fået den her pris, fordi den kommer jo fra nogle af de mennesker, som jo er vores kerneseere. Billedbladets kernelæsere er også TV2-nyhedernes kerneseere. Så derfor at få en udmærkelse som den her, lige præcis for de mennesker, det er jo bare den fornemmeste udmærkelse, man kan få. Så er det dig, Morten. Og jeg vil lægge mig lidt i slidstrøm med Michael, fordi det er jo rigtigt, altså, det er jo læsernes fest i aften. Vi er her jo kun, fordi der er nogle mennesker, der faktisk anerkender det arbejde, vi laver. Det synes jeg er enormt. Altså, hvor mange mennesker i Danmark får lov til at få anerkendelse, hvad de laver. Det gør vi. Det skal vi også være privilegerede over. Derfor så skal vi også komme i aften, og jeg er rigtig glad. Og nu har vi to vindere stående her. Og vindere, I skal jo ind og fejre de her triumfer. Kan vi regne med at se jer danse på bordene lidt senere? Jeg skal rent faktisk ud og danse sammen med nogle venner lidt senere. Jeg skal ned på Sydsjælland, men det kan sagtens være, at vi havner på bordene dernede. Jeg er ikke en fyr, der danser på bordene, det vil jeg sige. Men jeg skal på lejrskole med min søn og i morgen. Jeg har lovet, at jeg tager det sidste tog hjem. Men jeg vil sige, at det er klart, at det pepper festen lidt op, man har sådan en her. Ikke? Det er helt sikkert. Det er en partybooster. Jeg håber ikke, der er nogen. Hvis jeg kommer ud på dansk gulv, så håber jeg ikke, nogen, der filmer det. Fordi jeg danser cirka lige så elegant som et næsehorn nu, ja, i advaret. Det, og jeg kunne godt være lidt med der. Ikke? Altså, der er en grund til, at Vild med Dans ikke har haft Morten Ankerdal med nu. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.